Hos projekter ved vi, hvad der er værd at vide om tog og togdrift. Vi er nemlig født af branchen og har samlet set mere end 400 års erfaring i at sikre, at vores kunders tog og forretning holder sig på sporet. Vores kunder er internationale togfabrikker, store operatører og store vedligeholdere, hovedsageligt i Skandinavien, Europa og i Mellemøsten. Projekter er både en produktion og en udviklingsvirksomhed, og overordnet beskæftiger vi os med fire hovedområder. Projekter, service, togdele, support. Projekter er skabt til at arbejde med projekter, der involverer vores kunder. I et samarbejde lægger vi derfor stor vægt på dialog, samt at der er kort vej fra ord til handling. For at imødegå dette, har vi en udviklingsafdeling med egne ingeniører, samt et omfattende produktionsværksted. Det sikrer, at vi kan tilbyde vores kunder den mest optimale vej gennem et projekts varierende faser. Projekter har de sidste par år ændret sig fra at være en produktionsvirksomhed med service, til at være en servicevirksomhed med produktion. At sætte mennesker i fokus sikrer vores kunder en bedre oplevelse. Vores serviceafdeling spænder bredt fra modul- og komponentvedligehold på eget værksted til mobil service hos kunden. Det kan være alt fra en afgrænset opgave til udlejning af serviceteknikere. Hos projekter har vi et stort reservedelslager med dele specifikt til togbranchen og kan levere inden for 36.000 forskellige varenumre. Flere af disse togdele er egenproducerede, og produkterne spænder vidt lige fra interiør, elektriske komponenter, sandwichkonstruktioner, aluminium, skum og gummi. Ydermere har vi hos projekter specialiseret os i udskiftning af togkomponenter, der ikke kun fokuserer på erstatningskomponenter, men også en optimeret komponent eller løsning. Udover egne medarbejdere har projekter tilknyttet et netværk af specialister, som alle har eller har haft relationer til jernbanebranchen. Derfor er projekter rustet til at løse en række supportløsninger inden for tre hovedområder, hvor vi kan mønstre erfarne og kompetente specialister. De tre områder er inspektion, projektledelse, teknisk sparring. I alt hvad vi gør i projekter, søger vi at tilføre værdi til vores kunder. Det gør vi gennem nytænkning, viden, kompetence og mange år i erfaring. Hvad enten opgaven handler om udvikling af nye innovative løsninger, service, salg af reservedele eller udvikling og konstruktion af dele til tog, udfører vi opgaven med ordentlighed, høj kvalitet i hele værdikæden og service helt i top. Vi siger ja og sjældent nej, og hvis løsningen ikke findes i forvejen, så udvikler vi den sammen. Hos projekter tager vi et skridt ad gangen, men er i konstant bevægelse. Derfor er vi projekter til nutidens og fremtidens tog.